I dag skal vi lave noget på kanalen, som jeg faktisk aldrig rigtig har prøvet at begå mig i. Vi skal lave Retro Food Draft Challenges. Så i dag, mine damer og herrer, vi hopper tilbage i det gode gamle FIFA 19, som I kan se her. Fantastisk record. Nu hvor har jeg spillet mange kampe, Jesus Christ. Men faktum er bare, det her, det var en periode, hvor draft var så grineren at bygge. Så forhåbentlig får vi også at se det i dag. Jeg tænker, at jeg laver tre forskellige drafts. Vores mål bliver selvfølgelig at se, om vi ikke kan få et godt gammeldags 194 eller 95, eller hvad man kunne få den gang. Jeg ved ikke, hvad der er det højeste. Vi skal i hvert fald bare få et fucking godt draft, okay? Lad os komme i gang. Lad os lige ud med den aller første, og først og fremmest, oh my god, for kør gameplayet bare smooth. Altså, når jeg bare sidder og vælger op og ned her, det i forhold til FIFA 23, brother, du kan ikke sammenligne det. Og vi skal have valgt information, men jeg synes ikke, at der er noget, der er super godt her, faktisk. Lidt irriterende, fordi der er mange links rundt omkring, men lad os prøve at gå på den her 4-4-1-1, I guess. Og lad os se den første spiller, der kommer frem. Vi får en flashback Jonas. Så var den højeste rated, og det er vel måske også, vi kunne egentlig også godt gå med en Kevin De Bruyne, kunne vi ikke? Jeg tror, hvis vi går med en Kevin De Bruyne, jeg tror, der er større chance for, at vi får ham til at passe ind på det her hold her i hvert fald. Så lad os tage den næste, så kommer der lige en CR7. Oh my days, en hero. Ja tak, center forward. Lad os se, om vi kan fortsætte den okay stime til videre. Vi får faktisk en tag job, det er faktisk ret decent, fordi han er nok det bedste, vi kan få til at passe ind her. Så lad os gøre det. Får direkte link til Kevin De Bruyne. Højre midten her. Vi fortsætter. Vi får en Cuadrado. Ved du hvad, han linker til Cristiano Ronaldo. Det er faktisk rimelig vigtigt. Men ratingen alligevel må gerne komme lidt op. Vi fortsætter. Vi får en Rodri. Han er i sin Atletico-version. Come on. Hun er ikke lige ved at skifte. Han er bare lige ved at skifte her. Vi får til gengæld en John McGinn. Men spørgsmålet er, jeg skulle til at sige, det var her, hvor de lå. De lå selvfølgelig i fucking championship her. Så han kan ikke engang linke op med nogen. Så lad os gå med en Kondogbia, I guess. Okay, here we fucking go. Vi får til gengæld en Jordi Alba, team of the season. Easy. Centerbacken igen, så vi kan måske køre noget. Vi kan både køre noget Premier League, og vi kan køre noget La Liga. Så det er i hvert fald de to, vi skal gå efter. Vi får en Vertonghen. Så langt, så godt. Fortsætter ned på den anden centerback. Vi får en Van Dijk. Okay, ja tak. Stikker ham ind på holdet her. Højre bakken, kan vi fuldende den, please, med et eller andet? Jeg skulle lige til at sige, hvis vi får en fucking Cancelo her, for han var i Juve på det her tidspunkt. Får en Keeps. Det kommer til at afhænge rigtig meget af, hvilken Keeps vi får her. Vi får faktisk en David De Gea. Og der er egentlig også en Oblak, hvis det endelig var, vi kørte der Liga. Men lad os gå med en David De Gea, han er det sikre valg. Det ser ud til, at vi måske kan gøre noget med det i hvert fald. Vi får faktisk, okay, vi får faktisk en Alisson bagefter, og en Ederson også. Perfekt, vi tager Alisson, of course gør vi det. Og hvis vi så lige bytter rundt på de her to her, så får vi 90 kæm. Here we fucking go, boys, det er nu. Jeg kan mærke det. Vi får en Cannavaro også, og han er faktisk virkelig, virkelig, virkelig god. Ham tager vi selvfølgelig smider ind. I stedet for Van Dijk får vi så meget mere kæmpe. Det gør vi måske åbenbart. I guess vi gør det til at starte med. Til gengæld en Canales her, sådan han ikke er venstre midt. Men til gengæld Phil Foden kunne måske være decent at smide ind i stedet for en Fraser, faktisk. Er det ikke bare det, vi gør? Hvad hvis vi gør sådan her? Går det så alt for langt ned i kæmpe? Det går alt for langt ned i kæmpe. En Luis Suarez dog. Alexis Sanchez igen, skal vi ikke bare gå ren og skær efter ratingen her? Jeg tror, at det er vores bedste bud nu her. For kemien kan vi sådan set godt få op uden det helt store problem. Det er sådan set bare ratingen. Så igen, jamen det lette valg, det er bare at gå med en 60G her. Det er lidt nederen. Vi har to spillere. Come on. Come on, EA. Hvad er det her? Hvad er det her, jeg er vidne til her? En CD, I guess. Og den sidste spiller. Please. Oh my god, så får vi faktisk en Ousmane Dembélé. Oh my god. Low key, han er i hvert fald, han kommer i hvert fald til at give os fuld kæmpe. Det er jeg ikke i tvivl om. Men det er 100, den er på 191 nu. Jeg tror ikke med de spillere, vi har på bænken, at vi kommer til at få den meget længere op end det. Vi ender på 192. Det ender faktisk med at være et rigtig, rigtig decent første forsøg. Problemet er selvfølgelig bare på bænken. Altså, hvis vi skal op og have den der 193, så har vi simpelthen bare for mange spillere, der er langt under 93 i rating. Og det gælder sådan set også ind på holdet. Den der Vertonghen er lidt nederen. Hvis vi havde fået bare lige en anden god centerback der måske, og så selvfølgelig kunne fylde bænken lidt mere ud, så havde den satanæs med været der. Så det er faktisk et virkelig godt forsøg trods alt. Ender med at være et rimelig decent draft. 192 har vi altså i første forsøg. Hey, vi får en draft på lidt par gaver ude i første runde. Ja tak, det kan vi lige af. Shoutout til jer. Som kører så igen, lad os håbe, vi kan få en lidt bedre formation her, end vi gjorde før. Jeg føler også, den ødelagde os lidt. En 4-3-2-1 er faktisk et rigtig, rigtig godt shout. Ved du hvad, det kører vi sgu med. Og lad os føre den første spiller ind på holdet, og vi får et icon, så får vi fucking 85 Crespo. Han er vildt lavere rated end alle andre spillere på listen. Og han har icon. Come on. I guess det bliver en Gareth Bale. Kører noget La Liga måske. Here we go. Oh,
Okay, info Messi 96. Don't mind if I do, ham tager vi selvfølgelig. Venstre kanten, kan vi fortsætte med noget? Igen, vi får icons, men så får vi en 86 overmars. Altså, brother, hvad skal jeg bruge ham til? Det pie passer bare ikke godt ind, det er det der lidt irriterende. Fordi den bedste, der passer ind, det er de to lavest rated spillere. Så skal man tage chancen. Men det pie eller røveri? Det værste af det, tror jeg faktisk, vi er nødt til at gøre. Vi er nødt til at tænke på rating her, altså det var det, der fuckede os op før. I guess, vi er nødt til at give det et forsøg. Lad os så videre ned til midtbanen, hvor hvis vi havde taget en Depay. Oh my days, det her kan vi ikke bruge til så meget. Der er en Rakitic, I guess, og ham tager vi da også bare. Fuck, man, det havde også været, fantastisk. Here we go. Okay, vi får en Rodri Wijnaldum også, hvis vi kører Premier League, men I don't know, vi tager en Rodri, han er det sikreste valg, fordi vi trods alt kører La Liga. Ser egentlig rimelig decent ud, og vi fortsætter Bernardo Silva 94. Og problemet er igen, hvis jeg tager ham, så får vi tre forskellige liger ind allerede. Det bliver svært at få til at fungere, det bliver ualmindeligt svært. Så det er lige før, jeg overvejer at gå med en James Rodriguez, bare for at få noget kemi til Ribéry. Jeg ved godt, det er kæmpe sats. Jeg tror ærligt, det er det bedste, det er vores bedste mulighed, det her, det er det. Så lad os fortsætte ned i forsvaret her. Igen, vi får en fucking food birthday, Mohamed Salah. Okay, fuck it, random. Men igen, vi får igen Premier League hernede, altså. Brother, giv os noget ordentligt i stedet for. Jordi Alba, I guess, er det bedste, vi kan gøre indtil videre. Og igen er det bare all over the place, du får i den. Fandank også, bro. Vi har så mange gode spillere, men de er alle sammen fra forskellige ligaer. Altså, er vi nødt til at gå med Van Dijk nu jo. Vi er nødt til at gå med Van Dijk. Prøv at tænke, hvis vi har fået en Robo før, vi kunne have fået en Salah også. Og vi kunne have fået en Wijnaldum. Højrebakken her, han redder os måske en Joao Cancelo. Det fungerer bare heller ikke, gør det. Kimmich måske, Kyle Walker. Åh, hvor er det tragisk. Hvor er det tragisk at kigge på det her. Og keeps os her. Vi får en Neuer måske til stegen. Hvad skal man satse efter igen? Jeg tror, vi går med en til stegen her. Så lad os håbe, vi kan køre noget La Liga. Vi kan også få en anden eller målmand her selvfølgelig. Det kunne vi, nej, det kunne vi sgu ikke rigtigt. Det blev godt nok dårligt. Åh, hvor er det frustrerende. Hvor er det frustrerende, vi kunne have fået et så godt draft, hvis jeg opvidstligt bare havde vidst. Men igen, det kan man jo aldrig vide. Åh, det gør ondt at se. Det var virkelig ondt at se på nu. Alle de døde links, og vi får bare heller ikke noget, der er meget bedre. Vi får faktisk en Salah, vi får faktisk en mulighed igen. Og han er vel, ligegyldigt hvad, han er jo det bedste, vi kan gøre her. Vi kan sætte ham ind. Det er, I guess, so far. Fuck sake, man. Vi får simpelthen en 89 inform. En bap, vi var med den. Det er et sjovt kort at se nu, egentlig, når man tænker over det. Fabinho, dog. Altså, ja. Altså ja, han er den bedste, right? Hvis vi smider med på keep, så får vi sgu 4 plus kæmpe, vi gør det. Så kommer det her bare out of nowhere. Vi får en Eusebio, vi får en Luis Figo. God, igen, det her draft, det potential, der er ved det her draft her, er så enormt højt. Det gør ondt. Det gør ondt indeni. Hvis vi tager en Luis Figo, smækker ham heroppe i hvert fald, så hjælper det en lille smule på det, I guess. Jeg ved godt, vi kunne have taget en Eusebio også, men havde han været bedre? To be fair, igen, havde Eusebio været bedre, det havde han faktisk nok. Ved du hvad, det gør også fuldstændig ligegyldigt. Det her draft er så dead. Det er så dead. Det er gået helt galt fra starten af, altså. Okay, wait. Jeg fik lige en Coutinho her. Han giver 11 plus i kem, brother. 11 plus i kem. Så nu er det egentlig bare et spørgsmål om at få... Altså, det er jo egentlig på grund af vores keeps. Altså, jeg tror ikke rigtig, vi kan gøre så meget. Vi er virkelig fucked på det punkt. Fordi, altså, vi har ikke nogen links overhovedet. Sidste spiller, mine damer og herrer. Og her får vi heller ikke noget, der er rigtig godt overhovedet. Hvis vi smider en Robertson ind der, det hjælper heller ikke overhovedet. Hvis vi gør sådan der, nej. Fuck sake. Der er ikke rigtig meget at gøre, fordi... Oh, wait. Okay, det endte så med at blive sådan... vi endte med at få... Okay, well, goddammit. Kan vi gøre mere nu? Okay, vi endte så med at komme på 97 alligevel. Out of nowhere. Det er stadig langt fra, men det endte faktisk med at blive totalt vanvittigt godt lige pludselig alligevel. 97 kemi kom vi op på, og med en træner, så ender vi på 98 samlet med 91 rating. Så ja, jeg ved igen ikke, hvor godt det kunne have endt med at blive, hvis vi havde valgt lidt anderledes, men det er altid nemt at sidde og være bagklog. Faktum er, vi var ikke i nærheden den her gang. Anyways, boys and girls, vi hopper ud i den sidste draft. Igen 192, vi fik den første af vores bedste so far. Lad os se, om vi ikke lige kunne ramme bare lige en 93. Måske en 94 endda. Lad os hoppe ud i det her. Den første ting, vi skal have styr på, er selvfølgelig som altid formationen. Jeg tænker den her gang, nu har vi prøvet 4-4-1-1. Lad os prøve en 4-3-3 den her gang. Og lad os se, om vi den her gang kan ende med ikke at fucke os selv op på sådan alle de picks, vi tager. Det første er i hvert fald ikke et særligt godt pick, ligegyldigt hvad. Så vi skal ikke være særlig bange for noget. Lige Anderson, og så tænker vi gør noget Premier League, I guess. Næste spiller. Og igen er vi allerede fanget i en situation her, hvor jamen leveren er den bedste, men så kører vi kun Bundesligaen, og det synes jeg bare sjældent plejer at fungere super godt, så jeg har ikke lyst til at gå med ham faktisk. Jeg tror, vi tager en Roberto Firmino, bare for at holde det clean og fokusere på den del nu. Vi får en, jeg har ikke engang lagt mærke til, vi fik en fucking Luis Figo og Messi ved siden af. Den føler jeg godt, vi kan slippe afsted med nu. Skal det så være en Messi? Skal det så være det? Det er jo kun et link, vi faktisk skal have til ham på højre kanten. Det føler jeg godt, vi kan
skal tage den chance der. Det ser godt ud det her til gengæld. En N'Golo Kanté. Don't mind if I do. På den sidste midtbaneplads får vi ikke noget super vanvittigt godt. I guess vi tager en Jorginho. Og lad os hoppe ned til forsvaret her, så en Robo. Ja tak, ham tager vi gerne. Nu får vi de her gode, vi får de her gode Premier League spillere. Vi får faktisk også en Sergio Ramos i Team of the Year. Han er godt nok fra La Liga, men kunne man ikke godt tage den chance alligevel? Jeg føler, at du har en 97 i Team of the Year, og du er simpelthen nødt til at gå med ham. Jeg kan ikke fravælge ham, bare fordi han ikke rigtig passer ind. Vi er fandme nødt til at få ham til at passe ind. Og det vil hjælpe, hvis vi selvfølgelig fik nogle lidt bedre spillere end det her. Vi får en Van Dijk, I guess. Godin kunne faktisk også godt gå an, hvis vi skal køre det her La Liga-tema, så jeg føler, han er det bedste valg at gå med. Højre bakken igen, der er meget, der hviler på den her. Vi får faktisk en Jesus Navas, som giver Ramos et grønt link. Ja tak, keeps, please. Kan vi ikke få en god keeps her? Vi får faktisk en Jens Lehmann. Ja tak, han passer perfekt ind, fordi han vil bare linke op med whatever vi har. Så det er fuldstændig ligegyldigt nu. Let's fucking go, hopper videre. Og nu skal der virkelig til at stemmes op. Og vi, ja, så kræver det, at vi får noget bedre end det her i hvert fald. Som for eksempel en Van Dijk Team of the Year. Oh my days. Okay. Hold tungen lige i munden lige nu. Hold tungen lige i munden. Fordi det her, det kan godt gå hen og blive spændende. Vi får en Nakata, som var der ikke før, som nu er blevet en hero. Det er lidt sjovt at se. I guess vi går med ham. Starter ud med en Hakim Ziyech 91. Ja tak. Fortsætter. De her gode spillere. EA. Ja tak. En Neymar 93. Okay. Ja, vi har kun to spillere tilbage. Igen, ratingen er stadig sådan lige lidt på grænsen. Der skal to monster spillere til på de to sidste pladser her, hvis vi skal gøre os nogen som helst på håbninger om, at det her skal blive et bedre draft. Så lad os se først og fremmest Riyad Mahrez. Skal det ikke være lidt bedre end det? Det bliver ikke bedre. Okay, sidste spiller. Please, EA. Jadon Sancho 90 rated er ham, vi går med. Og lad os se, om det kan ende med at blive de magiske 193. Ja, se. Det ligner det bare ikke rigtigt, at det gør. Og jeg føler ikke, vi kan gøre noget anderledes. Også fordi, jeg forstår ikke rigtigt, hvordan det her draft gik i 192. Fordi low-key føler jeg, at det her draft er bedre end det første, vi lavede. Er vi ikke enige om, at vores første blev 192? Eller mig, der husker helt forkert nu? Det kan jeg slet ikke huske. Jeg synes bare, når du kigger på holdet. Altså, du har spillere, der er rimelig meget over 92 i rating. Jeg ved godt, du har en del der under, men altså også bare bænken. I don't know. Jeg kan ikke rigtig se, hvordan det ikke kan give det mindste 192 det her. Også fordi nu fik vi lige Nakata ind i stedet for Jorginho. Forstår I ikke rigtig, hvordan? Fordi jeg føler, honestly, det her er det bedste draft, vi har lavet med længder. Der er Team of the Years på, der er to forskellige icons. Vi har Team of the Seasons og så videre. Vi har fucking The Goat op foran. Well, det bliver sgu nok ikke bedre end det her. Mine damer og herrer, vi kom ikke op på de magiske 100, hverken 93 eller 94. Så det var en lille smule skuffende, men det var stadig grineren at prøve at lave de her retro draft challenges. Så hvis I har lyst til at se mere af det på kanalen, dem her, så lad mig høre omkring det i kommentarfeltet. Er det ikke at sige, end tak fordi I så med alle sammen. Peace out.